Hej, mit navn er Niels Pastrup, og jeg har lavet en lille øvelsesamling i Earmaster, der er beregnet til de elever på MGK eller musikskoler eller andre steder, der forbereder sig til, til musikkonservatoriernes optagelsesprøve på klassisk linje. Der er der en prøve i teori og hørelære, og det er altså den prøve, eller de prøver, som den her øvelsesamling er beregnet til. Så til at starte med vil jeg gerne lige vise, hvad de her øvelser de går ud på, og så bagefter vil jeg lige vise, hvordan man kan, hvordan man kan bruge dem selv. Allerførst så ser vi her på skærmen en række forskellige områder, man kan arbejde med. Lad os prøve at kigge på den, der hedder skalaer. Der er jo skalaer i forskellige kirketonarter, og så er der også overtonerækken. Så en opgave her kunne for eksempel se sådan her ud. Man går ind i den allerede her, kan man høre skalaerne. Og videre ind i opgaven, får man så spillet en skala. Og giver sit bud. Og så videre. Så får man en hel række spørgsmål, som man kan se heroppe. 9 spørgsmål. Der er også øvelser med akkorder. Det kunne for eksempel være forskellige fireklange. Igen, man lytter. Giver sit bud, og sådan fortsætter man. Det bygger op med 3 og 4 klange, så vi får de mest almindelige 3 og 4 klange. I akkordprogressioner er der også en opbygning. Det er hele tiden sådan, at den sidste lektion her, i det her tilfælde nummer 5, altså modul 4, lektion 5, indeholder det, der svarer til, hvad man kan forvente ved optagelsesprøven, og de andre er så forberedende dertil. Så lad os kigge på intervaller, det er det næste. Og her starter vi med intervaller fra prim til ren kvint, lægger nogle flere intervaller til, og ender med, at vi har alle intervallerne fra prim til stor decim, som er det, der er prøvens krav. Endvidere er der øvelser i at synge intervaller, hvor man hører en tone og skal synge et givet interval over eller under. Det er en rigtig god måde at træne intervalkendskab på, selvom det ikke er noget, der direkte testes ved prøven. Jeg prøver at gå ind i den her opgave, som er altså her, vi ender. Og så lytter vi. Og vi kan høre den igen. Og så videre, og så videre. Og det smarte er, at hvis man svarer for forkert, så kan man få sammenlignet spørgsmål og svar, og så derved kan man hurtigt lære, hvordan de forskellige det lyder. Så kan vi gå til rytmelæsning, og her får man jo en masse opgaver, og så skal man simpelthen klappe dem eller banke dem på space-tasten på computeren, eller på telefonens skærm, eller iPad'ens skærm, hvis det er sådan noget, man bruger. Og ligeledes er der andre typer af rytmeopgaver, rytmediktat, rytmekorrektion og rytmeimitation, hvor man altså klapper tilbage på en rytme. Så er der bladsangsopgaver af forskellige slags, både hvor man synger fra solmisationsstavelser, både i dur og mol, og så helt almindelige melodier, man altså skal synge, og det er et eksempel på et af dem her. Og så har vi også nogle diktatopgaver, melodidiktat, både sådan almindelige, enstemmige, og så er der også nogle, hvor man hører flere stemmer og skal udfylde en alt eller en tenor, eller i det her tilfælde en melodistemme. Så her kan jeg starte. Jeg vælger noget ved de her. Og så videre. Og jeg kan forskyde oktaven her, således at mine C'er, ja, at de rykker sig. Jeps, hvis jeg giver et svar nu, kan jeg se, at jeg startede rigtigt nok, men jeg gjorde ikke opgaven færdig. Og ja, til sidst er der altså imitation, hvor man hører melodi, og man skal synge den tilbage.
Så det var din ganske, ganske kort introduktion til indholdet i den her øvelsesamling. Nu hvordan man kan få fat i øvelsesamlingen. Der ligger et link her under videoen til at downloade den, så man downloader altså filen. Det er en TUT-fil, og så åbner man Earmaster-appen på sin computer, klikker åben kursus, og så vælger man den fil, som man har downloadet til sin computer, og så kommer den altså til at ligge her, så man bare ved at klikke på den, kan gå ind i selve øvelsen. Det er en måde at bruge den på, eller teste den på. Men hvis man nu er på en skole, enten som lærer eller elev, en musikskole eller et MGK-kursus, hvor man bruger Earmaster, jamen så kan læreren gå i underviserfunktioner og gå i hjemmeopgaver, og så kan man give til for eksempel sit teori- og hørelærer MGK3-hold, så kan man give den for som opgave, så starter jeg altså med at uploade arbejdsbogen, den her fil, som jeg har downloadet til min computer, og så bliver den uploadet, den er så præudvalgt, og nu ligger den altså her, og det vil sige, at alle de elever, der går i den her klasse, de vil kunne se den, og jeg vil også kunne give den til nogle enkelte elever, hvis jeg vil tilsvarende kunne tilføje opgaven her. Så eleven vil kunne se det på denne måde, at når vedkommende åbner Earmaster, så vil der ligge her teori- og hørelærer MGK3 opgaver, så kommer man ind, og så ligger alle opgaverne her. Så altså, download filen, og enten åbn den og brug den. Det skal vel at mærke at være på computer, ikke på en telefon eller en tablet. Det var den ene måde, men endnu bedre, det er, hvis I er flere i forbindelse med noget uddannelse, der bruger Earmaster, jamen så gå få læreren til, hvis du ikke selv er læreren, til at gå i underviserfunktioner, og så give den for som hjemmeopgaver, så ryger den ud til hele holdet. Alle kan bruge den. Det gælder både på telefoner, på tablets og på computer. Og læreren kan da følge lidt med i, hvordan det går med arbejdet og med forberedelserne. Rigtig god fornøjelse.